Kirkernes Familiehjælp er en forening, der blev stiftet i december 2009 af 3 kirker her i Randers. Vores formål er, at vi ønsker at hjælpe økonomisk trængte børnefamilier, sådan så de har mulighed for at klare sig bedst muligt med det, de har. I Kirkernes Familiehjælp der har vi 4 forskellige veje, som vi hjælper de her familier i. I praktisk team der ønsker vi at hjælpe de familier, primært kvinder, som er flyttet på krisecenter, som har måttet flygte fra alt det, de har på grund af en voldelig ægtemand, og er flyttet på krisecentret. Vi ønsker at hjælpe dem med at genetablere sig i en bolig, hjælpe dem med at finde de møbler, de skal bruge for at kunne istandsætte en ny lejlighed. Vi hjælper dem med at finde møblerne, vi hjælper dem med at få dem flyttet over i den nye lejlighed og komme på plads. Det kan også være at hjælpe dem med at få hængt nogle gardiner op, få malet eller få skiftet nogle rør, hvis det er nødvendigt, eller nogle stikkontakter. Det er primært kvinder fra krisecentret, som vi hjælper, men det er også de familier, som er blevet sat på gaden og har været nødsaget til at finde noget nyt ret hurtigt, og som ikke har nogen til at hjælpe sig. Det er forskellige familier inden for vores målgruppe, men vi ønsker at hjælpe dem med egentlig at komme på fod så hurtigt som muligt igen, så at de kan have en helt almindelig hverdag, hvor de kan tage sig af deres børn. I tøjuddelingen har vi samlet tøj ind i de forskellige kirker, som der er mulighed for, at man som familie, hvis man er visiteret til Kirkernes Familiehjælp, kan komme ned og hente. Det koster ingenting, og man kan hente lige præcis det, man har brug for at kunne klare sig. Det er særligt om vinteren, at vi oplever, at der er familier, der har brug for hjælp til at anskaffe sig flyverdragter, vinterjakker, fodtøj. Det kan også være regntøj, det kan være deres tøj, som er gået i stykker, hvor de har brug for noget nyt, der ikke er huller i. Det er vigtigt, at børn de har det tøj, de har brug for, og at det matcher til årstiden. Så der er det en mulighed at komme ned og hente de ting, man har brug for, og få fyldt klædeskabene op. Vi har både tøj til børn og til voksne, og også enkelte legeting, som de kan komme ned og hente til deres børn. Det er en af de måder, som vi tænker er den måde, vi ønsker at hjælpe på, fordi det er rigtig vigtigt, at man kan bruge de få midler, man så har på nogle andre ting. Vores nyeste tiltag i Kirkernes Familiehjælp, det er en ressourcebank. Tanken med ressourcebanken er, at vi gerne vil prøve på at matche de behov, som familierne har. Så i stedet for, at de skal passe ind i de tiltag, som vi har lavet, så vil vi gerne prøve at tage udgangspunkt i den enkelte familie og høre, jamen, hvad er deres behov, og hvad har de brug for hjælp til for at kunne klare sig selv bedst muligt. Det kan være, at nogle familier har brug for hjælp til at få styret deres økonomi, få lagt noget budget. Det kan også være familier, der siger, jamen, vi har ikke noget netværk, vi har brug for nogen, der kan hjælpe os med at passe vores børn en gang imellem, sådan så at vi kan enten passe vores aktivering, eller at vi rent faktisk kan få en friaften en gang imellem, som jo er nødvendigt for overhovedet at kunne hænge sammen. Det kan også være, at nogle af de her mennesker de har behov for nogle voksenvenner, nogen som de kan snakke med. Mange af dem går hjemme hele dagen, fordi de ikke har noget job, og de eneste mennesker, de reelt får snakket med, er deres børn. Så der er det vigtigt for dem at have nogen at snakke med, nogen at se verden igennem sammen med. Og det er det, vi egentlig gerne vil prøve på at hjælpe dem med igennem ressourcebanken. Og finde ressourcerne ude i kirkerne og matche dem op med de familier, som har givet udtryk for, at de har brug for hjælp på en eller anden måde for at komme på fod igen. I Kirkernes Familiehjælp, der hjælper vi med at dele mad ud. Vi deler mad ud 2 gange om måneden, hvor familierne har mulighed for at komme ned og være med til at vælge, hvad det er for nogle madvarer, de har brug for. De har mulighed for at hente noget morgenmadsprodukter, noget frokost og til noget aftensmad. Og så selvfølgelig noget frugt og grønt. Det vigtige for os er at med vores maduddelinger være et supplement til det, de ellers selv har mulighed for at skaffe. Vi kan ikke dække hele deres kost, men vi vil gerne være med og hjælpe dem med, i hvert fald at sikre, at deres børn de får mad. Det er vigtigt, at der ikke er nogen børn, hverken i Randers eller resten af Danmark, som går sultne i seng. Så familierne har mulighed for at komme ned, hente noget mad 2 gange om måneden, spise sammen med os og sidde og snakke lidt. Og det er klart der, hvor vi oplever, at allerflest familier kommer og tager imod den hjælp, vi har.